Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Vi er mor og far boys. Hej. I dag bliver jeg 5, og jeg bliver 22 år i dag. Jeg bliver 21 år i dag, og far han er yes. Og far, yes, jeg bliver nemlig mor, og jeg er... Jeg er 30. Jeg er 29, jeg er 25, jeg er 28, jeg er 29 år. Ja, skat, det ved vi jo. Og vi skal ind og væk Gumle lige nu, fordi vi skal over. Velkommen til vores kanal, og vi skal ind og væk Gumle. Godmorgen Gumle, godmorgen Gumle. Godmorgen. Og du skal ringe til William i dag, du skal lige... Jo, nu skal jeg det. Du skal lige over til filmer. Nice. Ja. Fordi at i morgen har Gumle jo fødselsdag. Jeg har fødselsdag i morgen. Det er 24. september i morgen. I dag er det lørdag, og i morgen er det søndag. Og Gumle er født 2007. Ja. Du bliver nemlig 10 år. Ja, det gør jeg. Jeg bliver 10 år. Så ja, vi skal nemlig fejre Gumles fødselsdag i dag. Og ja, vi skal fejre Gumles fødselsdag. Nå Gumle, er du klar til at fejre i dag? One day later. Tillykke Gumle, Gumle. Tak.